Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg er ved at forberede et stykke stof her, hvor jeg skal sy et lille forhæng, eller det kunne være et gardin. Jeg vil gerne give jer nogle fif til, hvad vi gør med at lave sømmerum, oplægning, gardin, bånd, skråstreg, rynkebånd, eller hvad vi nu kalder det. Det kommer her undervejs. Målene på et gardin er selvfølgelig meget individuelle. Jeg tager et mål fra min gardinstang, og ned til den ønskede længde, jeg vil have, for eksempel til bundstykket i vinduet. Og så skal jeg lægge sømmerum til. Jeg bruger et bredt dobbelt ombuk i bunden på først 9 cm og så 10 cm. Og oppe i toppen bukker jeg det ned med ca. 4 cm, inden gardinbåndet kommer på. Kanterne i siden skal bukkes ind med 2x2. Og selve vidden af gardinet, ja, tidligere tider, der ser man altid dobbelt op. Altså hvis vinduet var 140 i bredden, så skulle der minimum være 2,80 meter stof til at rynke, så det fyldte godt. Det er man gået lidt på kompromis med over tid, at det ikke er så meget rynk, men man kan sige, at nu her med at holde på varmen og skal isolere, jamen så vender de fyldige gardiner tilbage, så det ligesom bliver portiere-agtigt og hjælper med at holde varmen inde. Så altså omkring dobbelt op i bredden, det giver et fint fylde til gardinet, når det hænger. Men lad os se processen i at få det syet. Her står jeg med sådan en mellemkraftig bomuldspolyester blanding, og den skal vi så sy det her lille prøve forhæng af. Det, der er vigtigt, når man starter, man har klippet op, det er, at man har fået vinklet ud, at man har nogle helt lige klippet stykker. Nogle gange er der noget mønster, man klipper efter. Andre gange klipper man fuldstændig efter trådretningen. Og det, der også er vigtigt, det er at få klippet denne her ægkant af. Ægkanten på stoffet er altid vævet anderledes end resten af stoffet. Og den kan komme til at hænge og trække, når vi nu får et gardin op at hænge. Så den skal simpelthen klippes af hele ægkanten, inden vi begynder at sy. Den må ikke komme med ind i ombukket i kanten her. Så af med ægkanten i begge sider. Sådan der. Så har vi den væk, som altså ville kunne få gardinet til at hænge og trække, hvis den blev siddende på. Så væk med den. Og så starter vi med at forberede siderne af gardinet. Og der vil jeg gerne have et ombuk på 2x2 cm. Det giver lige sådan en fin fast kant. Så jeg markerer bare lige 2 cm her, så jeg lige har lidt at styre efter, når jeg bukker det om hen ved symaskinen. Her bruger jeg min strygetus, som jo er fin at tegne op med, og får jeg lavet et eller andet forkert, jamen, så er det bare lige at stryge, så er markeringen væk igen, og så kan jeg tegne op på ny. Vi får lige en ny. Sådan der. Og så er jeg klar til at gå til symaskinen. Så sidder jeg klar her ved symaskinen. Jeg har trådet med en god polyestertråd. I dag valgte en kontrastfarve, så I kan se, hvad jeg laver. Og jeg har en 80'er-nål, universalnål i. Det her er et vævet stof i en ret løs vævning, så det passer fint med en 80'er universalnål. Og her har jeg monteret en kantstikningsfod. Det er en fod med en lineal lige i midten af trykfoden. Og den er god, fordi den læner jeg ligesom ombukket opad, og så kan jeg køre med en flot ligestikning. Kantstikningsfoden fås til både Pfaff og Husqvarna Vikings symaskiner og passer stort set til alle symaskinerne. Men i og med linealen ligger lige i midten, og jeg nu har nålen stående i midten, så misser jeg mit ombuk. Så jeg skal lige flytte min nåleposition. Og den kan jeg simpelthen rykke her over. Og nu skal I ikke blive misundelig over, at jeg sidder med sådan en lækker maskine her, fordi det at flytte nåleposition, det kan I på langt de fleste, både Pfaff og Husqvarna Viking maskiner. Så jeg bukker simpelthen ombukket nu efter mine streger her, 2 cm.
Og så tjekker jeg lige med linealen her. Ind til de 2 cm. Sådan. Og så placerer jeg linealen lige i kanten af ombukket. Og så får jeg min syning til at ligge op på ombukket. Sådan der. Og simpelthen lige fingeren ind på den markering, jeg har tegnet. Og så et ombuk og et ombuk. Og så kan man køre de her, som jo nogle gange kan være nogle lange længder, hvis det er gardiner til døre og sådan noget. I et fint, jævnt tempo her. Sådan her laver jeg den første side, og I kan se her, hvordan stikningen ligger fuldstændig snorlige, og man kan faktisk tillade sig at drøne derudad, fordi trykfoden hjælper til at styre. Og så får man den her stikning på retsiden 2 cm ind. Det samme gør jeg ved den anden side, og så skal vi lige have presset kanterne. Så har jeg presset mine sidekanter og har et fint ombuk. Og jeg kan mærke, at det altså falder fuldstændig ind i stoffet. Der er ikke nogen ægkant, der strammer eller noget. Det falder fint lige ned. Så skal vi have bunden forberedt, altså det nederste af gardinet. Og der skal jeg lave et dobbelt ombuk, og det skal være ret bredt, fordi det giver tyngden til gardinet eller forhænget. Så først så skal jeg have presset 9 cm op. Sådan her. Jeg bruger lige min strygelineal til at fange de 9 cm. Så dem presser jeg nu her efter de 9 cm i hele gardinens længde. Og strygelinealen her er ikke ked af, at strygejernet rammer. Den står til de varme strabasser. Så fik vi foldet de 9 cm. Og så er det så 10 cm. Og grunden til, at jeg lige har differentieret det, at det ikke bare er 2 gange 10, det får ikke at få sådan en vulket kant nede i ombukket. Så der lige bliver lidt luft nede i bunden. Så nu går jeg op på 10 cm. Og det vil sige, så hernede bliver den ligesom faded ud. For ellers så kunne ombukket sådan ligger rulle i opsømningen. Så nu er det så 10 cm, jeg bukker. Så første gang var det 9, og så nu 10. Og det at lige stryge det op først her, det hjælper altså en rigtig meget til, når man sidder ved maskinen. Så har vi det strøget op, oplægningen i bunden af gardinet. Så forbereder jeg lige en lille smule hernede, fordi når jeg nu skal sy på tværs, så får jeg egentlig sådan en lomme ind her, som ikke er lukket af. Og der bruger jeg noget sømfix, stretchfix, det har mange navne. Det er sådan en strygeoplægning, men med papir på. Og jeg her klipper jeg bare sådan nogle centimeters strimler, som jeg lige skal have ind her, der lukker af for det gap, der er. Så. Og dem sætter jeg så herinde, så jeg får fat i begge lag i sømmerum, sådan helt yderst. Sådan der. Den der kommer til at fange den side. Og så skal vi have en herind imellem.
Sådan der. Og jeg tager ikke papiret af endnu. Nu får de bare lov at sidde derinde, til vi har syet vores ompuk. De kommer lige på i den anden side også. Så er jeg klar til at skal sy oplægningen op for neden. Og vi har det dobbelte ompuk, og her med de små strimler sømfix. Og når jeg skal starte her, så rykker jeg faktisk halvvejs ind på det dobbelte ombuk i siden her og starter. Og lige laver et par sting. Og så bakker jeg ud til kanten, så jeg ikke får en forskydning i mit sømmerum. Sådan der, og så kører vi fremad igen. Og så bruger jeg igen indstillingen her med trykfoden og linealen til at køre. Hvis det er noget meget livlig gardinstof, du har, så brug linealen lige at have ved siden af, lige at tage et tjekmål, at vi rammer 10 cm. Og så kører vi hele vejen over til den anden side. Så kommer jeg herhen til afslutningen. Nu kører vi også bare helt ud til kanten nu. Og så lige halvvejs tilbage her, så vi får afsluttet og hæftet. Så piller jeg papirstrimlerne af nu. Nu har de hærdet og fået godt fat herinde. Og så sidder limen tilbage på stoffet. Sådan der. Og så skal jeg lige over have det her presset rigtig godt sammen, så limen den får lukket mit lille kig ind til oplægningen her. Så jeg sørger for, at ombukket ligger indimellem her, så jeg får de to kanter her lukket godt sammen. Og når man stryger igennem så mange lag, så skal der virkelig et godt tryk til, så jeg trykker rigtig godt ned på strygejernet. Og så skal vi i hvert fald have en 15-20 sekunder. Og jeg er nødt til at stryge fra begge sider, for der er mange lag, man skal varme igennem her. Men tid og tryk, og selvfølgelig en god varme, hvad stoffet kan tåle. Og så her om fra den anden side. Jeg skal lige have min hæftetråd væk. Så. Og simpelthen et godt, hårdt tryk ned, stabilt. Det er ikke noget med at flytte strygejern, det er simpelthen at presse det ned på. Og så skal jeg ikke pille ved det lige nu. Jeg skal ikke være nysgerrig. Det skal have lov at hærde nu limen. Men den skal nok få fat og lukke af her ind imellem de to ombukslag her. Og så er det lige at få presset ombukket, efter vi har syet det. Jeg synes, det er en god idé, at man presser undervejs hver del, så ikke man til sidst skal stå med det der store færdige gardin og skal presse alle sømme. Få det gjort undervejs, så processen bliver mindre i den sidste ende. Så skal vi gøre klar til at få bukket om til gardinbåndet, rynkebåndet. Og der skal vi have et ombuk på 4 cm. Og det er igen også lidt individuelt. På min gardinstang hænger det på en ring og med en lille hægte i. Og det betyder, at hægten fylder sådan, at det øverste kant lige kommer op og er i nærheden af gardinstangen. Så det er selvfølgelig lidt afhængigt af, hvor store ringe eller hægter man har i, hvor langt nede man sætter rynkebåndet. Men her med de 4 cm, så får vi den rå ende dækket af båndet. Så når vi får den her bukket ned, så skal vi have rynkebåndet ovenpå. Og så dækker vi simpelthen lige kanten af travlerne med båndet, og så er der lige sådan en god centimeter op. Og det er jo så her, hægten kommer og ringen op til gardinstangen. Så sidder jeg her med gardinbåndet, også kaldet for rynkebånd. Og det er jo fordi, det har sådan to bomuldsnore, der ligger herinde, man kan trække i, og så rynke gardinet. Så det er jo vigtigt, at man får det vendt rigtigt. Det herude, det er simpelthen små lommer, som man kan putte hægterne ned i. Der er simpelthen bitte små lommer her på langs, og det skal selvfølgelig vende opad. Så når vi starter, uanset om man vil bruge rynkesnoren eller ej, så jeg fisker lige
trådene ud her fra bagsiden. Sådan her. Og dem trækker jeg sådan lige ud til hver side, og så bukker jeg båndet rundt. Sådan, de stikker ud på denne måde her. Og så placerer jeg båndet, så det lige dækker min travlekant her. Sådan. Og så skal jeg jo helst undgå at sy i rynkesnorene, fordi så kan jeg ikke trække i dem senere hen, så dem skal vi ikke fange. Så har jeg simpelthen rynkesnoren til at ligge helt herude oppe i kanten. Og jeg dækker lige travlerne af mit stof. Og så er det så nu, jeg skal passe på, jeg må ikke sy i rynkesnoren. Så lige et par sting frem og tilbage her for opstarten, men ikke ud i rynkesnoren. Og så kører jeg sådan, at jeg dækker travlekanten her. Og så har jeg lige en god centimeter fra båndet og op til den øverste kant. Alt det her er man selvfølgelig velkommen til at sætte knappenåle i. Jeg arbejder bedst uden knappenåle, men man kan sagtens sætte knappenåle i for at styre de forskellige lag her. Så kører jeg simpelthen i kanten af båndet nu og sørger for, at travlerne lige er puttet heroppe under. Og vi har lommerne opad på båndet, det er også vigtigt. Jeg er nu her hen mod enden, og så kan jeg nu vurdere, hvor det er, min kant af gardinet er, så jeg skal lige have fisket de her rynkesnore ud igen. Og så laver jeg det ombuk på samme måde, så jeg får trukket de snore her helt ud i kanten. Sådan der. Og så igen, pas på ikke at komme til at sy i rynkesnoren. En eller anden årsag, så kommer man altid nogle gange til det. Sådan. Så nu har vi lukket vores travler inde, og så skal vi have syet den øverste kant af båndet. Og der er vi så nødt til nu at flytte vores nåleposition, fordi nu står nålen til højre for linealen, men nu skal jeg sy på venstre side. Så jeg flytter min nåleposition over i venstre side. Her bruger jeg lige spejlvendingsknappen, men ellers er det lige at rykke nålen til venstre. Og så skal vi igen have fat i denne her rynkesnor. Og så kører vi samme tur igen. Undgå at sy i rynkesnoren. Sådan. Og så samme tur over til den anden side. Så har vi rynkebåndet sygt på, og det er så her, man skal afgøre, om man vil bruge rynketrådene. Hvis man gerne vil have rynket gardinet for oven, jamen så tager man fat i de her to rynketråde og trækker i dem på samme tid. Fra hver sin side, altså først fra den ene side, og så bagefter fra den anden side og trækker ind. Og der trækker man ind til det mål, så gardinet kan nå halvvejs hen over vinduet. Og så får det altså de her rynker op i toppen. Hvis man ikke vil bruge rynketrådene, at man bare vil have, at gardinen skal hænge i sådan nogle store bløde folder, så skal man lige have de her rynketråde bundet. Så jeg trækker dem lige lidt ud, og så binder jeg simpelthen lige et robbonsknop her på rynketrådene. Sådan. Og så propper jeg de her ender ind i rynkebåndet. De kan lige bo herinde i. Man kan eventuelt sy ned over her, hvis det er, man er sikker på, at man ikke skal bruge rynkebåndet. Men så er snorene gemt væk herinde under. Og man har ikke aflivet snorene, hvis man senere gerne vil bruge dem til rynker, så kan man fiske dem ud igen. Men så har vi en fin
glat kant her, og snorene de er væk herind. Og så er gardinet faktisk klar lige til et lille slutpres, og så op og hænge. Så fik jeg lavet vores lille forhængsgardinsprøve, og her kan I se, hvad mit forarbejde gik ud på. Jeg har lige syet gardiner til mine store vinduer, og har fået nogle fine, flotte kanter og en flot, kraftig oplægning hernede i bunden. Skarpe lige linjer, det synes jeg, det er flot til sådan et gardin. Så god fornøjelse med at sy forhæng og gardiner.